Hej YouTube, og velkommen tilbage til Minecraft, som vi skal spille i dag. Og det her, det er... Okay, godt. Det her, det er på en server, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Der. Replay Expression. Ja, man kan godt se, at jeg har spillet en lang tid. Disse par gange. I sidste video kom jeg op i Cellblok B. Og der fik jeg så den her celle her, som der egentlig er ret irriterende her. Og nu står rutebilen i mit celle. Tump. H, V, O, R, F, O, R, hvorfor der det er A, B, T, E, droppe du. Det der er irriterende. Jeg er sgu glad for, at jeg ikke tager noget på mig der. Så. Som I kan se. Mange de hader mig, jeg ved ikke hvorfor. Der var mega mange på den her server, der hader mig. Fordi hver gang jeg kommer ind, så er det mig, der går ud over alle de andre. Undskyld, jeg snortede i dag. Lidt mere snortende, end det plejer at være. Så ikke. Ja, jeg skal ikke. Sådan der, nu er det lidt. Nu er jeg lige så varm. Det er dejligt det her, mand. Undskyld, vi skal høre sådan en summende lyd. Det er min blæser. Jeg skal lige gøre sådan... Ja, den er sat op på min livecam. Godt. Så skal vi lige ind i støjgrænsen. Luk. Der. Jeg tror bare ikke, man kan høre mig. Så støjgrænse. Der, tak. Sådan der, så er støjgrænsen slået til. Jeg gider ikke ud til rutebilen. Hvad er vi? Det står ikke på. Det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg står ikke på nogen. Du, det er A, B, C,
What? Nå. Ja. Jeg er ved at være træt af ham. Han giver mig ting, og så stræber han mig lige efter, ikke? Hvor vil jeg det været jeg mener du med det er sjovt nok, han skriver Emil, når han ikke er inde. Jeg slår lige 2 sek. Jeg skal lige ordne noget her. Nu skal vi se min stemme. Sådan der, nu kan jeg se min mus. Jeg måske ikke kunne se min mus alle de andre gange. Men det var noget, jeg havde kommet til at slå fra en fejl. Men det kan være, at jeg måske bliver admin eller mod på den her server her. Selvom jeg har min egen, men den virker ikke her på tiden. Eller havde min egen, som jeg må sige, fordi den kører jo slet ikke mere. Nå, det her skal nok blive sjovt. En der er C, og en der er mere der er B. Nu vil Hydra, nej, nu vil Rutebil V2 dræbe mig igen, når jeg kommer ud herfra, for nu har jeg diamanter på mig. 6 diamanter har jeg på mig, hvis jeg ikke graver videre ned, som jeg gør. Nu er jeg helt sikker på at dræbe mig. Jeg kan ikke lide sådan en, der gør det her. Jeg stræber bare for ting. Sjovt. Nå. Men ja, i dag kommer der måske lidt Left 4 Dead op på kanalen og Team Fortress. Det kommer an på, hvad jeg har lyst til at filme i dag. Og om dem jeg har tænkt mig at aftale, dem jeg har aftalt med, om de kommer på. Og det er faktisk rimelig sjovt det her. Jeg har tænkt mig at se, om jeg kan finde noget Star Wars The Old Republic igen. Men jeg kan lige tjekke, om jeg har det egentlig. Jeg tror ikke. Undskyld YouTube, men jeg må nødt til at tjekke det her, fordi der er nogle forskellige ting, jeg ikke har undersøgt endnu. Nej, jeg har ikke gjort så jeg kom til Star Wars The Old Republic, men jeg har gjort så jeg kom til så vi kan
Hov. Gange. Du har ikke ringe? Jeg skal lige undre herovre. Hvad så? Hvad så? Det er lang tid siden. Hvad så, Tobias? Hvad laver du? Jeg er på vej ind på Freakivils pressen, Hvorfor ind på Freak Build? fordi jeg gider ikke lige være inde på den anden. Lige nu, der går jeg... Ved hvad jeg gør lige nu? Hvad? Jeg sidder og optager. Rap? Det er altid... Det gør jeg hver morgen nu. Jeg ved ikke hvorfor. Altså når i weekend, så kan vi finde på at optage. Jeg er blevet hjælper inde på serveren der. Hvordan har du rundt det? Jeg skrev min ansøgning om. Okay. Jeg skrev den til ham på Skype. Okay. Rask Gaming, ikke? Ja. Mig og jeg har skrevet til Ras, altså i PM, at jeg havde min egen server. Og jeg var admin, jeg var ejer på 2 server faktisk. Men de er lukket nu, så... Begge to. Ja, begge to er jo lukket. Så de åbner ikke igen, eller hvad? Det regner jeg ikke med, de gør, fordi... Jeg har spurgt om over 100 gange nu. Og han har sagt, jeg ved ikke, jeg sidder stadig 8 og alt muligt andet. Så jeg regner ikke med, at den kommer op og kører. Så det kan være, at jeg måske bliver admin herinde, eller mod. Ja. Jeg er på vej over i min celle igen. Jeg har ved den høst for dig, faktisk. Ja, det har jeg set. Hvor mange penge har du fået? Jeg er på 11. 11k? Ja. Og du er er jerngear, det er ikke godt, Tobias. Jerngear. Det er ulovligt. Og direktøren er inde, altså, bare som du ved det. Nej, der er ikke nogen direktør. Eller jo, er han? Han har lige skrevet det. Ja, Rask Gaming er inde. Han er ikke lukket. Så er jeg ikke der på det. For når Val er inde, ikke? Ja. Så kan du også regne med, at ejerne, altså Rask Gaming er inde. Jeg har lige lånt noget af de kul, bare sådan ved det. Hvorfor? Jeg gad ikke til at løbe ned i sporen, fordi der var en, der stod og kamede. Hvor meget lånte du? Jeg lånte bare lige 35. Okay. Altså nede på den nederste kiste. Du kan se ham, der var en, ham der rutebil V2. Hvorfor kan jeg ikke enchant højere end det der? En fish and shit. Det er ikke. Men du ved ham der rutebil. Ja. Hov. Hvad er det med ham? Han står camp uden for lige uden for sporen hele tiden. Så du kan godt forstå, at jeg lige lånte noget. Jeg løb over til dig og lånte noget, ikke? Lidt. Tak for lort, rutebil, mand. Han har stjålet af min kylling. Har du set, at der er YT-cellen derovre, den har fået en etage mere ovenpå? Nej. Der kommer en etage ovenpå den. Hvad for en? Den der admin er i. Hvor er den henne? Og derovre? Ja, den er meget tydelig. Nå, er den lige ved siden af sporen, er det ikke den? Jeg vil 39. Hvorfor kan man ikke... jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke kan gøre noget ved, så jeg kan bygge... Eller... Kan man få noget bedre? Men jeg har taget den lige siden klokken 8 næsten. Ej, ikke klokken 8, klokken 9. Og spiller. KFC, hvad betyder det, mon? Hvad mener du? Kyllingen, den hedder KFC. Det er KFC, de har sådan en kyllingeforretning. Alt der må kun læder, må man have. Ja, det har jeg. Men jern, det må du ikke have. Ja, forstår du, hvorfor item frames er ulovlige? Nej.
Forstår du det? Nej. Nej, jeg kan godt give. Nu ved jeg, hvorfor jeg gik ind i sporen. Jeg synes, at cobblestone. Jeg er sgu over. Hvad, hold nu din kæft. Jeg tror ikke, lige Ras bliver fyret. Jeg skriver Han er ikke, den- snakker ordentligt. Han er den bedste til at være de stille i sproget. Ja, du er altså hjælper, så du kan sagtens sige noget til ham, for du har faktisk højere rang end ham, har du ikke? Jo. Hey, hvem med West Swagman? Hvem med det? Hvad? Swagmans. Swagmans. Det er ikke Rastas. Jo. Du skrev Rast bare som regel. Nej, jeg skrev Rutte. Jo. Ja, jeg skrev Rutte. Ja. Ja. Altså, hvem er den der Swagmans? Hvem er det så egentlig? Hvad mener du? Altså, du er med i en gruppe, er du ikke? Altså en gruppe? Ja. Swagmans. Er det din egen, eller hvad? Den jeg har lavet, den kostede 4.500. Den kostede 7.000. Ja, eller noget, fordi jeg skal have et eller andet at bruge min monies til. Og jeg må ikke komme ind i den, eller hvad? Jeg har det tænkt gengæld ikke X-ray længere. Hvorfor? Det har jeg bare ikke. Kan du ikke give mig... Fordi Må jeg komme ind i den? Så er det bare, om du ved, hvordan du får mig ind i den. jeg kan kick og mute. Nice. Hvis det bliver mod, så kan jeg mere jo. Så du kan ikke komme ind mere. Ja. Det du kan gøre mere, det er at... Band. Ja, du kan bande. Udover det, jeg kan. Tobias. Hvad? Ved du, hvad jeg vil spørge om? Hvad? Kan du ikke sætte mig ind i... Kan du ikke prøve at... Hvordan skal jeg komme ind i din gruppe? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke styr på det. Hvordan fik du lavet den så? Jeg fandt bare ud af, hvordan man created den. Så skal du godt kunne trykke... Skriv det noget, det du gjorde før det første ord, så invite, INV. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skrev. Du lavede den i går. Du fik hjælp af Tobias, gjorde du ikke? Jo. Men Ras Gaming, han sagde, at jeg skrev til ham, at jeg havde været admin derinde, så han skrev til mig. Eller ejer på 2 server. Ja. Så ved du, hvad han skrev til mig? Ja. Om jeg lige kunne få bogen. Ikke nu, skrev han lige. Det betyder måske... Nå, Rulby logget, yes! Ras Gaming. Hvordan fanden kan vi ikke se, at han er inde på serveren? Det er bare, man kan ikke se dem, når det er inde. Jeg har set Ras Gaming ingen. Altså, jeg har set hans navn deroppe en gang i dag. Egentlig vores samtale. Jeg prøver faktisk bare at komme op i level 10. Jeg prøver bare... Ja. Jeg prøver Det er at tage svært min nok, enchanted Når I ikke har addet mig. Jeg mener bare... Ja, det gør jeg egentlig også. Altså, det er fordi, jeg har allerede lavet en diamant pickaxe, ikke? Ja, vi skal skaffe 2 millioner. 2 mil for at komme op i A. Ja. Tobias, har du en ekstra pickaxe på dig? Nej. Kan du så ikke lige gøre, så vi kan komme op? Jo. Du kan bare hoppe op her. Tak. Jeg skal over lige hente en ny pickaxe, så. Ja. Nu håber jeg ikke løbe dræbt fra ham der faction. Eli. Hvad tror jeg, han er henne? Black. Ja, jeg tror, han er oppe i B, eller hvad? Hvad mener du? Ja, hvor er han henne? Ham der OLI. Jeg tror, han er i C.
Jeg er ikke sikker. Jeg kan lige prøve at skrive til ham. Show me, my friend. Ja. Og så Jeg kan se, du har fundet et godt stykke værktøj her. Ja. Hvor fjernsynet, du ser jo ikke fjernsyn. Prøv at her. Ja. Vil du noget lidt af gokmad, hvis ikke forleden? Ja. Eller bare nudler med en frikadelle? Jeg kan godt tage det, vi fik forleden. Gokmad. Du har ikke været i bad endnu, du har ikke fået børstet tænder endnu, du er faktisk langt bag efter planen. Ja. Vi er ikke travlt. Er det i aften, I skal derop? Er det i aften, I skal derop, far? Hvad mener du med Tobias? Hvad skal I i dag, da? Vi skal ikke nu. Men Tobias, hvor var din far egentlig henne i går? Var han til noget med dykning? Nej, det var han ikke. Nå, hvad så? Det var han ikke. Fordi en af mine venner er jo han har været til det der dykningsværk. Nå, du lige på ham der faction der. Nej, men han svarede ikke på mit spørgsmål. Nej. Han svarede ikke på mit spørgsmål. Hjem 10. Er jeg råd til at lade være med at løbe ud? Han står udenfor og holder øje med os. Så er det godt, jeg har mad. Så jeg kan blive han i lang tid. Jeg lige skrev, hej Ras. Jeg vil vide, hvordan jeg har fået en enchanted digerhakke. Hvad? Diamant. Fordi han har fundet ud af det. Enchanted. Så dræber han, om jeg ved det. Er du ikke enig? Jo, hvis vi kan. Han er jo digerarmor. Jeg har ikke noget armor eller digerarmor til det. Der var en af Jeg dem. har diger. Jeg har ikke Ham noget ham der rutebil der, ikke? Ja. Fuck, han er en idiot. Hvad han gjorde? Han giver mig mafia armor, ikke? Ja. Og så dræber han mig 3 sekunder efter. Det kan jeg lade et svin, gør du ikke det? Hvilket level er du i? Mig er en 8. Der er level 20. Altså jeg er også lige nede i en Enchanted Pickaxe. Der har jeg også været mig. Jeg har været enchanted rigtig mange gange. Ja, det kan jeg se, når jeg går ind i din sædel. Jeg har en del enchanted ting. Okay, wow, du har udhullet meget hernede. Ja. Men du har vel ikke Left 4 Dead, vel? Jo, jeg har. 2? Ja. Hey! Jeg skal spille med 2 af mine venner i dag, vil du være med? Det kan jeg godt. Og det skal vi også optage, faktisk. Nice, ikke? Det lyder sjovt nok. Og lad os bare sige... Du ved Mikkel. Ja. Det er mig og ham, og så en, der hedder Daniel. Vi skal optage det samme her i dag. Jeg kan godt se, at du går derop, Tobias. Ja, Kom hen til den blok, du stod på! Hva? så du tager resten af lagene ude derude. Eller Eller ud derinde. af væggen. Dernede. Kan du gå udhule alt det der er dernede, og så begynde at tage det her loftet? Ja, vi finder ud af... Det kommer jo an for, hvornår den resetter. 2 hjælpere. Ja. Hvor meget skal du skrive for at blive hjælper? Jeg skrev en del. Jeg fik også hjælp af ham til at... Nu er der nye diamanter.
Min diamant. Hvor meget skrev du, Tobias? Det er en del linjer. Tobias, jeg ved, hvad du kan. Har du ham stadig på Skype? Hvad? Har du ham på Skype? Ja. Du ved ikke, at du kopierer meddelelsen, ikke? Ja. Og så ved du, hvad du gør for mig, ikke? Send det til mig, så kan jeg bare lige... Kan jeg kopiere den eller noget om? Det må man ikke. Ej, altså helt ærligt. Det må man ikke. Du skal selv skrive en ansøgning. Der er en... du kan sætte den op på sådan en speciel måde, som de har. De har lavet en... de har en hjemmeside, hvor du kan se, hvordan man skal sætte den op på. Altså, hvordan kommer man ind på den hjemmeside? Jeg kan sende dig den. Gør lige det. Jeg vil egentlig gerne blive hjælper herinde. Jeg vil hellere være hjælper, end at være admin, faktisk. For admins, de har masser af ting at gøre, jo. Hvad gør en hjælper? Så, det her, du skal gå ind på den her hjemmeside. Jeg sender dig nu, og den her hjemmeside, det er sådan, du skal sætte den op. Som ham her, han har skrevet sin ansøgning. Så skriv, hvad du går til, og... Oh my god, går til? Ja. Fuck, det er da en lang meddelelse. Sådan der skulle jeg skrive min op. Det er da tossebillede, du sendte på. Hvordan skulle du skrive din op? Det er godt. Ja. Jeg skal ud. Hej. Nu skriver man den så en idiot. What the fuck?
Jeg startede i... Hvad er det for... Hvad så prøver den? Så sikkert godt det spørgsmål. Nå ja, det er rigtigt.
Jo. Nå ja, jeg optager jo. Det er faktisk noget, jeg opdager. Jeg har helt igennem optager, undskyld. Nå, vi ses YouTube. Sådan der. Og så, nu er jeg tilbage. Jeg var træt, undskyld. Jeg sad og ordnede sådan, jeg lavede en ansøgning om at blive mod. Eller så havde, hjælper faktisk. Mod eller hjælper. Det kommer an på, hvad ejeren synes. Så det har været en god dag. Det bliver godt at få at se. Lær at lukke det program der. Så du ikke YouTube? Nej. Det kan ikke have tid at være væk, Tobias. Diamant. Der igen. Ja, god idé. Så gør vi sådan, så der hele vejen hernede og slår sig. Nej, nok der hvor han er, så bliver han tosset. Jeg skulle lige skrue lidt op for musikken. Og hvorfor gider det ikke skrue op? Ej, Ej, det var irriterende, mand. Sådan der, nu har han fanget lidt hul. MG shit. Jeg er godt nok slottet af. Juppie. Mikkel, nej, den er heller ikke. Rip internet. Nå, kan Tobias ikke snakke om tilbage? Det kan ikke tage så lang tid at tage morgenmad.
Det tror jeg, han laver. Sådan der, hvad så, mand? Tobias, hvis du er der, må du gerne slå dit skærm, eller slå din mikrofon til igen. Jeg ved ikke, hvad jeg er stille, men det er fordi, jeg er næsten lige vågnet her i dag. Så er det derfor. Det må jeg undskylde. Men jeg kan love, at jeg bliver mere frisk her lidt senere i dag, så kan vi snakke lidt bedre. Så kan jeg finde ud af at snakke lidt bedre. Og jeg er lidt træt og lidt sløret i dag. Jeg ved ikke helt hvorfor egentlig, men det er jeg bare. Måske fordi jeg er træt. Der er en grund til, at jeg ikke lide meget der i den firkant der. Det er fordi, der er en, der står dernede. Jeg må lige komme til at sidde lidt bedre. Og ja, i går var jeg faktisk inde og optage noget inde på Hypixel. Men den video skulle op i dag, men den virkede ikke. Jeg var lige inde og tjekke i morges. Der var noget galt med den, så den virkede ikke. Så der kommer ikke lige nu Minecraft fra Hypixel endnu. Selvom jeg har lavet en, men det er fucking irriterende. At ens computer lige skulle fuck den video op. For den gad ikke engang at uploade den, det var det problem var. Så. Det var da irriterende for mig, hva'? Synes ikke? Nå, men IP'en den strøg den allerførste video af den her. Og det her mig. Af den her serie her. Fordi det bliver en serie, jeg skal nok lægge dem ind i en... lave et playlist med den. Så I kan se dem alle sammen lige røve hinanden, hvis I gider altså. Fordi det er en... Jeg tror ikke det her det bliver en kendt serie. Men i går lavede jeg en 2 timers lang Counter-Strike. Og jeg ved godt, at 2 timer det er meget, men... Jeg sad og hyggede mig med nogle venner, og så spillede vi, mens vi optog. Og vi hyggede os og hyggede os. Så vi kom til at optage 2 timer med en fejl. Eller jeg gjorde det. Så den der vil være i fred. Den har jeg allerede uploadet, det er ikke til at fjerne. Så... Nå, men... Jeg må da snart komme tilbage til muren der. Den er mine øverste lag af den mine her. N K P. Og jeg glæder mig i hvert fald til, når jeg får 2K. Altså 2 millioner. Det glæder jeg mig fandme til. Fordi så får vi noget andet. Så kommer vi op i... så kommer vi A+. Eller A, som det hedder. Og så sidst kommer vi op i A+. Det glæder jeg mig til i hvert fald. Der er noget, der står i M10. Det var sjovt. Nå, men jeg må da så lige smutte 2 stykker, fordi jeg skal lige hente min hund.
Så den er nemlig lige alene inde i vores stue, det er ikke så godt. Jeg er nemlig kun 14 år, så... Tobias, du er der, så du kan godt sætte dit headset på. What the fuck laver han? Han hoppede af. Så ikke YouTube. Jeg skal lige finde ud af, hvad han laver. Aha. Nå, nu ved jeg, hvad jeg laver. Det behøver I jo ikke vide, vel, YouTube? I behøver ikke vide, hvad han laver. Seriously, Tobias. Hurtigt små svar. Det er da også klogt. Skal jeg så ikke YouTube? Jeg er lige ondt. Nå, jeg skal til lige ondt her. Again. Ikke noget, okay nu.
Seriously, Ras? Helt ærligt, Ras. Der mistede min gode pickaxe på grund af ham. Ej, hvor er jeg sød. Jeg er sådan lidt black snart. Nå, jeg hopper nu YouTube, så vi ses.